student, og ligesom til hiphop, hvis vi er der her, så skal vi dele i to finaler. Der er fem, der skal i A-finalen, og fem, der skal i mesterfinalen. Er I helt sikre på, at I har god nok plads på at række armene ud til siden? Måske I skal rykke lidt? Ja. Der skal være plads til armene. Godt. Så er vi klar. Så skal vi se alle dem fra 53, 25, 26, 27, 28, 29.